Nu skal du passe på, Nikolaj. Pas på kantsten, pas på træstup. Og pas på et hul der, det må du også ikke lige vælge i. Jeg sad ligesom og var i den her proces, hvor jeg var sådan, jeg kunne godt mærke, at nu var det et album, der skulle laves. Der var så mange sange efterhånden, som jeg havde at vælge imellem, og så var det egentlig mere det der med at sætte sig ned og prøve at lave en rød tråd. Fordi det sjove er jo sådan der med, at når man laver et debutalbum, sådan, jeg kender ikke nogen regler om, hvordan man laver et album. Og pas på et hul der, det må du også ikke lige vælge i. Super. Det var sgu rimelig smooth. Nå. Og det sjove er jo også der med, når man sådan, jamen, hvordan laver man en rød tråd igennem et album, når man ikke har prøvet at lave et før. Men jeg kunne mærke, der var noget med sådan, jeg tænkte, der skal være et eller andet, der er jo et eller andet tema, og jeg må jo gå på jagt i, hvad er der til fælles for de her sange, som jeg har. Og så var jeg bare sådan, okay, men de er jo alle sammen skrevet inden for de her 3 år, hvor på mange måder min verden jo bare er blevet vendt op og ned på alle mulige måder. Det her med at være flyttet hjemmefra, fra en lille by i Jylland til København og stå på egne ben, og pludselig det her med, at musikken tager fart, og der sker så mange ting, og man kommer ind i en musikbranche, hvor det hele er sådan rimelig crazy nogle gange. Den følelse af sådan, at det er svært at håndgribe nogle ting, det kunne jeg godt mærke. Det var faktisk noget, der var meget gennemgående på alle de her sange, som jeg har skrevet i den her periode. Og giver måske også fint nok mening i forhold til det her med, at jeg har haft et sådan lidt, jeg har ikke rigtig haft et fundament, og har skulle ligesom skabe det lidt, imens at det bare er gået amok, altså med en masse ting, og som jeg har skulle vende mig til. Samtidig med, at jeg er et ungt menneske, som også skal finde ud af alle de andre ting med livet. Og det tror jeg er derfor, at jeg kunne godt se, at det er nok en rød tråd faktisk, som den første røde tråd, jeg ligesom fandt til albumet. Det var, at der er noget, som der er en tydelig sådan lyst til at forstå ting bedre, men det er bare skidesvært. Jeg kan huske, da jeg skrev Unsolvable-sangen, der handlede det sådan om en pige, som jeg gik i gymnasiet med, og som jeg jo var forelsket i på en eller anden måde, men som jeg aldrig rigtig sådan kom tæt på. Og jeg tror også, at den oplevelse med kærlighed og med et andet menneske på den måde, har jeg tit stået i, hvor jeg sådan har måske også overanalyseret det hele lidt, og gjort det alt for besværligt for mig selv. Måske også sådan i fare for at miste sig selv lidt, og miste noget kontrol, og det er jo også helt tydeligt en ting, som virkelig forfølger mig. På godt og ondt. Det her med at gerne vil være i kontrol, og det her med gerne at være sådan oven på tingene, og ikke kaste sig ud i for meget, der kan være farligt, eller sådan. Og det er måske også et af mine største sådan personlige mål. Det er også det her med at prøve at give lidt mere slip, og være lidt mere sådan, ja, ture og bare være menneske, og ikke prøve at være en eller anden maskine, hvor det hele er bare sådan helt, passer bare in the square, ikke? Og det tror jeg, det kommer også af det her med, at musikken på en eller anden måde altid har været min safe zone på en eller anden måde, ikke? Og der, hvor jeg har kunne fastholde kontrollen, og hvor jeg kan øve mig, indtil jeg ikke kan lave en fejl. Og det gør jeg jo også stadigvæk, og det er jo også derfor, det er på godt og ondt, ikke? Der er jo masser af ting i min musik, som bærer præg af, at jeg bare øver røv meget, og jeg bliver så passioneret om noget, så der er ikke noget, der ligesom kan få lov at rocke med mig, og det har jeg jo også sådan, det er måske også noget, der har gjort, at det har været sådan også nogle gange været svært, det her med for eksempel det her med at lukke et andet menneske ind i mit liv, eller sådan, fordi jeg skal ikke miste fokus fra min livsstil, som det jo også er. Det er bare så sindssygt, det der med, at musikken er så stor en del af min identitet, at fordi at det altid har været der, hvor jeg kunne være tryg og være mig selv og føle, at jeg kan have selvtillid og kan stille mig op på den der scene. Selvom jeg var en skide generet lille dreng, så kunne jeg bare stille mig op på en scene med en guitar og fylde det hele. Der er så mange flueben, der er blevet sat, ikke? Ud fra de drømme, som jeg har gået og haft, siden jeg var helt lille og sådan. Og der er der ikke nogen tvivl om, at jeg tror også, jo flere drømme man får sat flueben ud fra, jo flere nye opstår der også. Og jo mere bliver man måske sådan... Jeg er ikke bange for at drømme stort, men jeg tror også, at jeg har ligesom mine drømme, som jeg kan se ske for mig.
Og så er der mine drømme, der ligesom er sådan en... Der er nok lige nogle af dem her, der skal lykkes først, før jeg sådan tør sådan at sige sådan, jamen det her, det er... Det er nemt at sige sådan, gerne spille på Wembley en dag, altså, men det er også sådan en... Der er lige nogle steps derhen, ikke? For at man overhovedet kan se det for sig, at det i virkeligheden er muligt. Men jeg prøver hele tiden at lade være med at sætte grænser for mig selv. Og jeg arbejder også så passioneret og så ambitiøst, som jeg overhovedet kan. Og med et mål, som ikke findes. Jeg har et mål, som ikke findes. På en eller anden måde. Og det er fordi, at det er sådan en... Jeg synes, jeg finder mere og mere ud af det der med, at det faktisk er ret sindssygt, hvad der kan lade sig gøre, hvis bare man bliver ved med at være i det her med at skabe noget, som kan et eller andet. Og det er jo det, der er så svært også. Sådan, jeg tror også, lige nu er en af mine store drømme også det her med at kunne blive ved. Og vedligeholde den her sådan, lyst og træng til at lege og eksperimentere med musikken og popmusikken. Og på en eller anden måde, sådan, faktisk så er det også der med at tænke, ligesom jeg gjorde helt i starten, at det her med at gøre det lidt for sig selv også, og gøre det for sådan en, hvad kan jeg som menneske og som musiker og sangskriver, hvad kan jeg ligesom komme med, hvad kan jeg dele ud af, som forhåbentlig folk de ligesom kan bruge til noget også, ikke? Og det synes jeg, at jeg har en stor drøm i det her med ligesom at kunne lukke af for alt det der støj, der kan være. Og alt det her med, at der er... Jeg kan jo godt mærke det der med, at der er nogle helt andre forventninger nu til os, mig som kunstner og som sangskriver og sådan noget der. Som jeg skal på en eller anden måde kunne leve op til, men jeg tror også, at jeg lever bedst op til dem ved ikke at tænke over dem. Og ved bare at følge min egen udvikling og følge det tempo, som jeg ligesom kan udvikle mig i. Og jeg synes jo, jeg er på den vildeste rejse her. Også bare som sådan en menneskelig udvikling. Fordi det her, det er en livsstil for mig. Altså, jeg udvikler mig i takt med mine sange og min sangskrivning.